godmorgen, Karsten. Og godmorgen også derovre. Godmorgen. Du er i gang med at tælle medicin. Ja, jeg er i gang med at tælle kaffe. Nå, Karsten, hvad skal vi have? Vi skal have noget handsker og noget hue på dig, så du kan komme med ud. Og... Ja. Værsgo. Ups. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal tage på til julefrokost i morgen. Nej, jeg er sgu heller ikke lige helt... Jeg er heller ikke lige helt blevet enig med mig selv om, hvad det skal være endnu. Men det bliver godt nok rart lige at få lidt tid væk herfra. Ja, mandag hjemme, han er simpelthen også så urimelig her for tiden, så... Nå, det er jo trængende til at høre. Jeg trænger til det. Ja, det forstår jeg godt. Jeg ved, jeg kan gøre. Nej, det er jo kaffe. Ja, Måske. så også en kaffe. Ja. Yes. Det var lidt nyt engang. Ja. Det er sgu da ikke din fødselsdag nu, Karsten. Hvad snakker du om? Det er sgu da i marts måned, der er din Det er fødselsdag. ikke min fødselsdag. Nej. Du skal ikke komme ældre end jeg er. Jeg hørte, at de snakkede om fødselsdag. Har I husket at tjekke kalenderen? Hvor har han egentlig en henne? Jeg tror, det er herovre, den ligger. Det er sgu da fordi, det er hans fars fødselsdag i dag. Tillykke med ham! Vi kommer ind senere og giver dig jagt på, ikke? Vi kommer lige om 10 minutter igen. Vi skal lige snakke om noget. Yes.